Mit navn, det er Tom Ebbe Jacobsen. Jeg er formand for Balle Menighedsråd. Jeg har de seneste 2 perioder været medlem af bestyrelsen i Landsforeningen af Menighedsråd, og jeg er opstillet af distriktsforeningerne i Aarhus Stift til den nye bestyrelse. Genopstiller, fordi jeg ønsker at fortsætte mit arbejde i bestyrelsen og fremme de holdninger, jeg står for. Jeg vil i Landsforeningens bestyrelse arbejde for, at menighedsrådene fortsat har det overordnede ansvar for ansatte, økonomi og bygninger. Jeg vil fortsat arbejde for, at Landsforeningen af Menighedsråd forbliver en stærk interesseorganisation, hvor de lokale menighedsråd kan finde styrke og vejledning i det daglige arbejde. Jeg vil fortsat være med til at sikre, at Landsforeningen af Menighedsråd har et solidt og konstruktivt samarbejde og en god dialog med personaleorganisationerne, præsteforeningen, provstiudvalgene og biskopperne. Blandt mine mærkesager er, at den danske folkekirke er folkets kirke, og som sådan vil jeg være med til at sikre, at der er plads til alle. Kirke og stat hænger sammen og skal ikke adskilles. At de enkelte menighedsråd fortsat skal have ledelsesretten i forhold til personale, økonomi og bygninger. Beslutningerne skal tages lokalt. Menighedsrådene skal indgå aftaler om samarbejde omkring drift af bygninger, kirkegård, regnskab, personale og hvad der nu ellers er at samarbejde om. For mig er arbejdet i de lokale distriktsforeninger meget vigtigt. Uden distriktsforeninger, ingen landsforening. Som bestyrelsesmedlem finder jeg det meget vigtigt med et godt og konstruktivt samarbejde med distriktsforeningernes bestyrelser. Jeg vil gerne rette en stor tak til de 7 distriktsforeninger i Aarhus Stift. Tak for samarbejdet de seneste år. Tak, at I alle har opstillet mig til en ny periode i Landsforeningens bestyrelse.